taget godt imod. Daniel Mads. Hej! Vi er allerede fantastiske. Genialt. Jeg hedder, jeg fandt ud af her i dag, at jeg godt kan svine folk til på nogen grund. Der var en pige, der havde lagt et billede ind på Facebook af sig selv og sin kæreste, som skrev sådan en lille tekst til. Som skrev, nå, se os, at vi ikke bare er søde. Og det var de ikke. Det var virkelig, det var helt vildt. Det var sådan Gollum og Gollums tid til ukendte tvillingesøster. Men jeg tænker også, hun stiller et spørgsmål. Så vil jeg også være med nok for at svare. Så det jeg gør, det er, at jeg sætter mig ned og begynder at skrive. Jeg begynder at skrive til hende. Kære Camilla. Ikke rigtig vel. Så nu er jeg single, og fantastisk, man har så meget at give til, når man er single. Jeg har læst en undersøgelse på nettet her i dag, som viser, at 59% af alle mænd bliver forvirret over hotbaits og nedringede bluser, når de kører bil. Jeg kan kun være enig. Det gør jeg også. Jeg er også helt opmærksom på, når jeg skal ud og køre. Det er så uheldigt. Så jeg, der var en gut nede i Odense, som var i gang med at lave sådan en H.C. Andersen-statue. I Odense godt nok, ja. Der var en gut nede i Odense, som var i gang med at lave sådan en H.C. Andersen-statue. Og så på et tidspunkt, så sagde kommunen, at nu kan han ikke få flere penge til det. Derfor så vælger han så at tage den H.C. Andersen-statue, den første han har lavet, og tage den fra Odense og begrave den nede i Odense Havn. Og jeg kan virkelig ikke se sammenhængen. Jeg kan ikke se, hvorfor man tager noget og gør det til offer i en sag, som det overhovedet ikke har noget at gøre med. Det er som, du har aldrig nogensinde hørt sætningen, skat. Ja, jeg er steril. Skulle ikke til at skyde din onkel. Det er sådan, og så forstår jeg ikke folk, når det er, at der er nogen, der dør, så forstår jeg ikke, at der er nogen, der mener, at man skal sige rest in peace, eller hvil i fred. Det forstår jeg virkelig ikke. Hvil i fred, det er noget, jeg gør derhjemme. Det er sådan noget, det burde være noget, man sagde til sine venner. Sådan, hold kæft, jeg er træt, jeg skal bare hjem og sove. Okay, hvil i fred. Jo, tak skal du have. Det er også hvil i fred, det er så dumt. Han ligger nede i jorden. Han kan ikke hvile i andet end fred. Det er sådan, at naboen begynder at holde teknofest klokken 2 om natten eller noget. Det er nogen, der skal på arbejde i morgen. Så dumt. Så jeg, at eller jeg sad og hørte Michael Jackson her for ikke så lang tid siden. Så havde jeg hørt den her Earth Song, hvor han til sidst i sangen, så synger han What About, og så et eller andet ord. Præcis, til dem, der ikke kender den, så kan I lige få en lille koncert heroverfra. Han begynder at sige What About, og så et eller andet ord, og så på et tidspunkt, så synger han What About Animals. Og så lyder det inde i mit hoved, som om han synger What About æblemus. Og det synes jeg er sjovt, at en pædofil lige sender skjulte budskaber om, hvad børn skal putte i munden. Det var ret sjovt, hvis du var pædofil. Så er vi alle sammen med. Det er godt. Jeg kan lige forklare nogle af de første jokes bagefter udenfor. Og nu skal I høre den her kommentar. Jeg er det, der hedder Brøndby-fan. Det virker ikke ret godt med video, sådan noget. Jeg er Brøndby-fan, og jeg elsker at være Brøndby-fan, fordi jeg bor i Nordjylland. Og nordjyder kan ikke finde ud af at mobbe mig med det. Det er skide sjovt. Det er altid sådan noget, Daniel, sådan den trøje er. Og det er så sjovt, for de fortryder det altid bagefter. Og så var det, jeg kom til at tænke på, tror I også, at når giraffer skal have virkelig god sex? Tror I så også lige, at hun deepthroater ham? Og så
læste jeg en undersøgelse også på nettet her for ikke lang tid siden, som beviste, at det var noget med mænd. I løbet af et helt liv, der producerer vi op til 80 liter sæd. Altså 80 liter sæd. Er I klar over, hvor meget det er? 80 liter. Det er jo næsten nok til at slukke tørsten på en hel børnehave. Også kun næsten. Jeg har prøvet. Men apropos sæd, så jeg, at landets sædklinikker, de begyndte at køre sådan en kampagne, hvor de gerne vil fortælle folk, at det at købe sæd på en sædklinik, det er helt normalt. Faktisk så siger de, at det er lige så normalt som at købe mælk i Superbrusen. Så der handler jeg ikke mere. Virkelig. Hvis de egentlig skulle gøre det, så skulle de jo gøre det sådan lidt frisk, lidt kægt. Så skulle de jo sætte det et sted i butikken, så det blev sådan noget æblejuice, appelsinjuice og manjuice. Whiskysauce, banæssauce, løgse, I har været det. Men jeg tænker også bare, at når de prøver at bilde os ind, at sæd er så almindeligt et produkt, så beder de fandme også om, at man ringer ind til dem og laver telefonfeed. Og behandler sæd, som om det var et helt almindeligt produkt, ligesom læbestift for eksempel. Ikke at de skal sammenlignes på nogen måde. Men det gjorde jeg. Det jeg gør, det er, at jeg tager telefonen. Det er sjovt nok, at det er telefonfeed. Og så ringer jeg ind til sædklinik, så siger jeg hej, og hun siger hej. Og så er vi sådan ligesom i gang. Så siger jeg, hvad så er jeres sæd? Hvor lang leveringstid er der på den? Og hun siger, det går sådan cirka omkring 2 til 5 arbejdsdage. Jeg siger, hvorfor skulle jeg så købe den, når det kun plejer at tage mig cirka 10 sekunder, minutter, mener jeg. Hun var ikke helt med. Hun fangede det helt. Jeg tænkte, jeg skruer lige lidt op. Så hvad så, jeg sidder den økologisk? Hun siger, jeg arbejder ikke med økologi her. Det kan du nok forstå, ikke også? Jamen, jeg synes måske bare, det er ret vigtigt, at man bruger fritgående mænd til sådan et projekt. Og så forsvandt forbindelsen. Det var super underligt. Jeg tænkte, jeg har flere jokes, jeg ringer igen. Jeg ringer op og siger, det er Daniel. Og hun siger... Jeg siger, hvad så, jeg sidder, den så også testet på dyr. Og der har hun fanget, at det er en joke. Fordi hun svarer mig. Prøv at høre, de fleste af vores leverandører er landmænd. Det kan vi ikke love dig. Gør det for mig, stort.